Det er vores datalogger. Og det er den, vi skal have ud på havbunden. Vi skal have den til at optage specielt efter pukkelhvaler, som er dem, vi er interesseret i. Vi har sat nogle lignende op ved Island, og vi vil gerne prøve at sammenligne, hvordan hvalerne de synger på Island med, hvordan de synger hernede på Kap Verde. Pukkelhvaler de har den mest komplekse vokalisering i hele dyreriget, og de ændrer deres sang hele tiden fra sæson til sæson, og det er det, man kalder kulturel evolution. Og eftersom der, som jeg lige sagde, ikke er nogen andre dyr, der har en lige så kompleks sang som dem, så er det enormt vigtigt for at forklare om, hvorfor de laver det her kulturelle personer. Simpelthen hvad formålet er med at ændre deres sange hele tiden i løbet af en sæson. Marianne, klar? Og så skal den stå dernede og optage specielt efter pukkelhvaler, men også efter andre dyr, der kommer ind og siger noget i det frekvensområde, som vi optager fra. Hvor lang tid skal den være dernede? Den skal være dernede til april måned, så den skal stå lidt i dvale nu, og så starter den med at optage fra januar til april, hvor pukkelhvalerne de er i området. Sådan! Og hvis I kan holde den der, så er den nu. Så er den jo dernede. Hvordan får I den op igen? Så sender vi et signal ned til den igen, og så og når den så får det signal, så begynder den at brænde sin burnwire. Jeg kan lige vise jer, hvor den er. Den er herovre. Det er burnwiren. Den brænder den over. Skimte der noget gråt herinde under. Den brænder, så smider den ankeret, og så popper den simpelthen op til overfladen, og så kan man pejle den gennem et radiosignal, og så er det jo en dejlig farve, så man kan finde den igen i det blå vand. Godt!